Hej kære oceanere, inden jeg sætter næsen hjem mod København her søndag morgen, så vil jeg lige læse taknemmelighedssedlerne op for jer, som kom i Karmaklubben i går. Det var jo en virkelig fed fest. Og hvor fik vi danset, jeg er helt øm i nakken. Jeg er taknemmelig for at være glad igen og i selskab med skønne venner og livsbekræftende dans. Jeg er taknemmelig for min åbenhed og lyst til livet. Jeg er taknemmelig for at have mødt Mona, som fik mig med i Karmaklubben. Jeg er dybt taknemmelig for TNT. Jeg er taknemmelig for mine fødder. Jeg er taknemmelig for at se dejlige mennesker igen, og for at jeg kan danse lidt igen. Og jeg er taknemmelig for Jette B. Jeg ved godt, hvem det her det er. Det er et meget sødt par, som kommer der. Jeg er taknemmelig for en danseomgang med Nadia. Jeg er taknemmelig for, at jeg har lært nye dansemoves og set dejlige professionelle dansere. Har vi professionelle dansere i Karmaklubben? Det har jeg slet ikke set. Jeg havde for travlt med headbang i år. Jeg er taknemmelig for, at jeg er blevet skilt. Jeg er taknemmelig for, at jeg snart møder den store kærlighed. Jeg er taknemmelig for livet. Jeg er taknemmelig for, at jeg havde en god aften med Tommy. Jeg er taknemmelig for glæden, roen, bevidstheden, visdommen og kærligheden, der langsomt vokser i mig. Åh, det var en dejlig følelse. Så var der i går en rigtig, rigtig meget dejlig gæst, som jeg lige vil fortælle jer om. Hun kom, hun kom før sommerferien. Eller måske var det, nej, det var før sommerferien. Og der var hun, hun var ikke mange sure sild værd, det må man sige. Altså, jeg kunne bare se på, at hun var helt altså utilpas, og havde det, hun havde det virkelig, virkelig ikke godt. Men hun var trods alt dukket op alligevel, og jeg fulgte hende op til velkomstkomiteen, og så sagde hun, jeg skal ikke danse i dag. Nej, sagde jeg, det er også fint, så sidder du bare her. Og sad hun bare sådan og hang lidt ud og kiggede lidt på menneskerne og sådan nød stemningen i det omfang, hun nu var i stand til den aften. Og så kom hun så i går, og jeg kunne selvfølgelig genkende hende, og hun, det var simpelthen et transformeret menneske. Hun smilede, og hun strålede, og hun var glad. Og jeg siger, nej, hej, dejligt at se dig igen. Og så var hun, gud, kan du huske mig? Jeg sagde, det kan du tro, jeg kan. Nå. Og så siger hun så, ej, ved du hvad, Lone, jeg havde det virkelig ikke så godt, da jeg kom her. Men ved du hvad, siden jeg var her første gang, der er der en masse, masse ting, der er faldet på plads. Og da jeg var her første gang, så jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg ikke ville danse. Men alligevel kl. 11 der, så var der et par damer, der tog mig under armen, og så kom jeg alligevel ud og dansede. Og det var rigtig, rigtig dejligt. Og der er så mange ting i mit liv, der er faldet på plads siden da. Og nu er jeg her igen. Og skal kun tage ud af den side. Og jeg er altså godt med på, at Karmaklubben ikke løser store problemer på folk. Ikke løser folk store livsproblemer nødvendigvis. Men der er altså et eller andet i, at gøre noget, man ikke plejer, at træde ud i et landskab, hvor man ikke er kendt, men hvor man alligevel godt kan se, at der er ikke nogen grund til at frygte noget. Og når man kommer til sådan en danseaften, andre folk kommer også for at danse, og jeg er der til at byde jer velkommen. Der sidder en velkomstkomité, hvor I kan lande, og der er simpelthen ikke noget at være bange for. Jeg forstår godt, at selvom man intellektuelt ved, at alt er okay, og der er ikke noget at frygte, også når det er på mange livs områder, så kan det alligevel være ekstremt angstprovokerende. Men den her dame, hun gjorde det simpelthen, og på en eller anden måde, så har det sat en god lavine i gang. Og det, der er vigtigt, det er, at man lige gør et eller andet, som sætter, hvad skal man sige, et nyt musikstykke i gang inden i en. Og der er altså noget, hvis man er glad for at danse, så er der altså et eller andet. På den søndag fristes jeg til at sige magisk over at danse, fordi at hvis man virkelig giver den gas, så får man sådan en dejlig fred inde i hovedet, og når man får fred inde i hovedet, så får man måske bedre kontakt med sin intuition, eller sit hjerte, eller man på en eller anden måde holder op med at stå så meget i vejen for sig selv, og så er der altså nogle ting, der kan falde på plads. Bare fordi, at man lige af ens tanker får en pause. Og der er dans bare et godt middel til. Så til alle jer, der siger, Lone, hvordan kan du overskue og møde op til alle de her fester? Så er det for at høre sådan nogle historier der. For jeg tænker, wow, det var bare et andet menneske, jeg så til den her fest. Til den første fest. Og så er der en anden ting, jeg også lige vil fortælle jer, som var så dejligt. Der kommer et meget sødt par i Karmaklubben, Asger og Linda. Og det er ikke så ofte, at den kvindelige del af parret kommer, fordi hun arbejder og passer sine børn og ting og sager. Så nogle gange kommer hendes mand alene, og det er jo også fint nok, men så var det der så begge to i går.
Og de dansede og hyggede sig og hoppede rundt. Og man kunne bare se på Askers udtryk. Han synes bare, at hans kone, hun er den bedste opfindelse siden elektrisk lys. Og det er simpelthen så sødt at se. Man bliver så utrolig glad. Og så vil jeg bare lige minde jer, med den historie minde jer alle sammen om, jer der har kærester og er i par, tag nu hinanden under armen og kom ud og dans. Der er rigtig, rigtig mange, som når de ikke er i forhold, så går de ud og danser. Og så når de kommer i forhold, så holder de op med det. Og jeg synes simpelthen, det er så ærgerligt. Fordi noget af det, ved jeg, er egen erfaring, der holder et parforhold friskt og sådan, spændingsfyldt, det er, at man gør de ting, man gjorde, som gjorde en glad, før man kom i forhold. Og selvfølgelig så er der også masser i karmaklubben og alle andre steder, der går ud alene, eller for måske at finde en kæreste. Men altså, jer, der allerede har en, tag den nu under armen og kom ud og dans sammen. Hvis det er, I er til det, og gjorde det før, at I faldt hinanden. For der er ikke nogen grund til at stoppe med det, som man blev, som gjorde en glad, før man kom i parforhold. Ja, det var lige en lille søndagsreminder. Nu vil jeg spise noget morgenmad, og så vil jeg tage en voldslinje hjem. Jeg glæder mig til at se jer igen i næste uge. Der er jo altid Karmaklub nummer 2 og nummer 3 lørdag i Aarhus. Og så er der en ekstra fest fredag den 27. september med 90'er tema. Glæder mig til at se jer. Ha' det rigtig godt indtil da.